Det er da en statist. Det bliver det nødt til at være. Hvor er han god. Gå nu med det, gamle mand. Velkommen til politiet i Danmark, ikke? Det er, hvad vi betaler dem for. Ja, jeg er i gang med at filme. Og så melder vi det til 1448. Der er ikke nogen, der får det. Nej, han har en hvid sadel på bilen, så det er nok... Ej, det er rent. Nej, altså. Ej, nu må han godt begynde at tage det der tøj af. Det striber også. Ja. Du har aldrig set før det der. Jeg gjorde det aldrig færdigt. Hende, der har den der hammers, hende, der har hammers have, hun har den der tøjstil. Ej, hvor er det godt. Jeg kan overhovedet ikke koncentrere mig. Varierer han det meget? Er han den eneste, eller hvor den anden politi? Hvis det nu er en politi, hvor den anden side? Der burde sætte en endelig svin. Nu spærer han. Det er sjovt. Nej, han skal jo lukke hele tiden. Jeg ryster på hovedet. Det er sgu da altid det der. Det er ekstra kunde med det der grund. Så får vi lidt underholdning. Nu skulle det være skægt, så Rosenborg i vandet. Der står også et eller andet ved person. Hvor står de så og filmer? Men og på den anden side, så tænker man, Altså, det er jo helt vildt godt, for jeg har et produktionsselskab i Australien. Nå! Prøv at kigge på min t-shirt. Det er garanteret ikke andet skjult kamera eller sådan noget i den stil. altså nu bliver han snart arresteret, fordi folk de kan Nu får de sgu noget at se derhjemme i Australien. Det kan du godt love dig for, det her det er bare det bedste, jeg nogensinde har været ude for. Der står et eller andet på kølerhjælpen. Der må være et kamera et eller andet sted, der tager ham. Der skal lige være en smart